Vi er tipklassen på Skals Efterskole. Lige nu er vi i gang med et af vores største projekter, nemlig Danmarksindsamlingen. Og i denne video vil vi vise, hvad vi gør for at samle så mange penge ind som muligt. Her er sponsorløbgruppen i gang med at planlægge sponsorløb på forskellige skoler. Alt planlægges til sidste detalje. Og vi starter lige med 10 minutters opvarmning, og I kigger bare på, hvad Sip gør op foran. 140 elever løb på livet løs den 5. december. Vi fik i alt løbet 55.000 kroner ind, et rekordstort beløb. Her er vi ude på en folkeskole i Langholt. Til vores daglige møder præsenterer vi vores idéer for de andre elever. Vi har lavet gavekort, hvor man selv kan bestemme, hvor meget man vil donere. Tre dage i træk lavede vi cookies, som eleverne kunne købe efter deres studietime. De solgte rigtig godt. Vi har lavet en aftale med Skals Pizzahus om, at hver gang en kunde køber en af 3 udvalgte pizzaer, går der 5 kroner til Danmarksindsamling. Vores PR-gruppe står for at kontakte aviser, tv og radiostationer. De sørger for, at vi får medieopmærksomhed. Vores mål er at nå 200.000 kroner, men formålet er at hjælpe så mange som muligt.